Hej, jeg hedder Aske. Jeg vil fortælle dig om det periodiske system. Du er heldig. Det periodiske system ligner dette. Det er et periodisk system. Det er opdelt i en masse firkanter, som du kan se. Og der er hovedgrupper på langs og på tværs og alt det der. Det er ikke vigtigt. Jo, det er vigtigt. Det er meget vigtigt. I alle grundstoffer, alle 92, er der tre ting. Der er protoner, der er elektroner, og der er neutroner. Protonerne er positivt ladet, og de ligger herinde i kernen. Og for at give et eksempel har vi taget magnesium, som er nummer 12 i det periodiske system. Du kan se, at der er 12 protoner inde i kernen. Der er 12, fordi den er nummer 12 i det periodiske system. Og den ligger i hovedgruppe 3, det vil sige på langs af det periodiske system. Og fordi den er nummer 3, så har den 3 skaller. Yes. Du kan se her, den har elektroner. Og på det periodiske system, kan du se her, jeg ved ikke om hvis du kan se det. Lige der. Der står 2, 8, 2. Det er, hvor mange elektroner der er i hver skal. Det vil sige, der står 2, 8, 2. Det vil sige, der er 2 elektroner i den første skal. Så er der 8 i den næste. God tegn. Og så er der så også 2 i den sidste, som bare hænger og dingler. Så har du sådan set næsten magnesium. Men fordi de er positivt ladet inde i kernen, vil de bare flyve rundt over det hele, hvis det var. Derfor er der også noget negativt inde i kernen. Der er der neutroner. Neutronerne er negativt ladet, så de holder ligesom på protonerne. Der er neutroner. Der er 24 neutroner, fordi der er 12 protoner. Man kan faktisk ikke helt regne med det, siger læreren Bo. Så vi tegner 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, jeg kan også tælle. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Hold kæft, det er et stort spil, kryds og bold. 23, 24. Så er der 24 neutroner inde i. Elektronerne, det er dem, vi har rundt i skallerne. Og som jeg viste dig før, så er det de tal, der står i det periodiske system 2, 8, 2 med nummer 12 i der. Kan du se, hvordan de skal stå. Og elektronerne, man ved faktisk ikke, hvordan de ligger, så vi har bare placeret dem. Det var sådan set det vigtigste. Hyg dig.